Vi har 4 glas med demineraliseret vand. I det første prøver vi noget natriumnitrat. I det andet prøver vi noget kaliumnitrat. Det er jo det samme om løber vi det eller ej. Hvad for noget? I det tredje prøver vi noget calciumnitrat. Så dypper vi den ned i, og så ind i flammen igen. Nej, det skal bare ikke. Og det fjerde noget ammoniumnitrat. Nej. Nu skal vi dyppe den ned i det der igen. Så skal vi stikke den ind igen. Ja, det har vi gjort. Okay. Påvisning af metalioner. Så ryster vi dem så. En af gangen. 4 reagensglas i stativ fylder alle 4 glas næsten op med demineraliseret vand. I glas 1 opløser vi en teaspoon natriumnitrat. Nej. I glas 2 en teaspoon kaliumnitrat. I glas 3 en calciumnitrat. Okay. Og i glas nummer 4 en teaspoon ammoniumnitrat. Vi tilsætter herunder på glas og ryster dem godt, så stofferne opløses. Og den sidste. Vi holder ud i ene med cirka tysklandosat, så over gasfaren 1-2 næsten. Vi har en kantaltråd, som vi propper ind i flammen, indtil den begynder at gløde. Nu døber vi så vores tråd ned i det første glas fra før med natriumnitraten. Hvorefter vi stopper den ind i flammen igen. Så bliver flammen kraftigt gul, som er et tegn på, at reagensglasset indeholder natriumioner. Hvorfor bliver natrium? Så tager vi en ny tråd og propper ind i ilden, så den gløder. Jeg ved ikke, du kan bare ikke. Og så propper vi den ned i glas nummer 2 med kaliumnitrat. Er det her altid noget, vi skal bruge? Og så derefter ind i ilden igen. Jeg taber alt mig, inden jeg taber det. Den her flop er åbenbart lys lilla. Og det betyder, at væsken i reagensglasset indeholder kaliumioner. Du skal stoppe den ned i glasset. Så tager vi tråden igen. Ny tråd. Og varmer op, så den gløder. Og så ned i glas nummer 3 med calciumnitrat. Ja, jeg kan fjerne enderne, jeg kan fjerne slutningen. Og så ind i flammen. Det er også lige meget, vi kan ikke gå Og så bliver den i korte glimt orange-rød. Kan du godt sige, den bliver? Prøv igen. Og det betyder, at der er calciumioner i vandet. I reagensglas nummer 3. For sidste gang tager vi så den her tråd, til den gløder. Og ned i glas nummer 4 med ammoniumnitraten. Og ind i ilden. Så sker der absolut ingenting. Og det er fordi ammoniumionen ikke fremkalder nogen speciel farve.